Ja, her, her, Anne. Og hvor han her? Bare skriv her. Det er givet. Er du ikke på? Jeg er ikke med. Jeg blev ikke udsat. Jeg var ikke god nok. Nej, det er sgu da bedre. Spiller du stadig det? Nej, jo, jeg spiller lidt hygge. Okay. Ja. Der! Hvor bor du hen? Vi bor lige her nede. Ja, I bor op. Ikke ret langt herfra. Okay. Du fortsætter. Gamle nu? Dave. Jeg er sgu en gammel fyr efterhånden. Nej, det er det. Jeg har tænkt mange år, ja. Det er jo ikke. Men så længe jeg er der stadigvæk. Nu skal du skrive på alle de der ordrække derovre, og dig måske derovre. Så længe jeg stadigvæk kan lave det, så tænker jeg ikke, så det kan godt være, at det bliver lidt mere svært. Ja, så kommer der lidt unge. Vil du være med? Nej. Men venter I på? Jeg kan jo ikke sige noget. Jeg skal sige det til hende. Hej. Hvem venter du på? Peter Gade.